Sidste uges pokalkamp, der var holdet lidt tungt i det. Der var mere fremdrift denne her gang. Hvad er der sket i denne her uge? Nå, men det er jo klart, at træningen blev også doseret lidt. Jeg trænede rigtig, rigtig hårdt i opstarten, og vi så tungt ud nede i Roskilde. Det vil jeg godt kende ret i. Og der var mange ting, som ikke fungerede. I dag, der synes jeg, vi havde fået noget mere fart i benene. Jeg synes specielt, at vores forsvarstempo var rigtig, rigtig fint. Synes jeg, vi angreb. Der var mere fart i vores angreb. Vi havde lidt mere fart i benene, inden vi modtog bolden. Vi angreb de rigtige steder. Vi fik forsvaret til at rykke sig lidt. Så jeg synes, at spillerne ser så lidt mere, væsentligt mere fit ud i dag, end de gjorde bare for en uge siden. Og hvad hedder det? Det håber jeg, at det bliver endnu mere til næste uge, og selvfølgelig om 14 dage. Nu brugte I især Ringsted overtal. Gav det dig nogle problemer? Jamen klart, det giver jo nogle udfordringer, når de spiller 7-6. Det gjorde vi jo så også. Men der skal man lige sådan ret til at finde ud af, hvor er det, vi ligesom kan lade dem komme til. Hvor er det, de kan få lov til måske at få deres afslutning, og hvad kan vi gøre for ligesom at få dækket det af, som det område af, som vi gerne vil have dækket af. Og jeg synes, at efter startvanskeligheder på det der undertalsforsvar, så synes jeg egentlig, at vi fik løst det okay.